Hej, mit navn er Nanna Kuvang, og det her er Nannas Sexblog. Det her afsnit vil jeg gerne benytte til at holde World AIDS Day talen, fordi det den 1. december er World AIDS Day over hele verden. Den 1. december er det World AIDS Day, og ligesom rigtig mange andre danskere tager jeg nu ordet for at tale en livsvigtig sag. Det handler om HIV, sygdommen fra 80'erne, som vi ikke længere taler så meget om. Måske fordi vi ikke tror, at der er risiko for, at den kan ramme nogen, vi kender. Eller er det fordi, at vi ikke vil indse, hvor hård en sygdom HIV i virkeligheden er. I mange år var HIV det samme som en dødsdom. Ingen viden, ingen behandling. Kun liv, der sluttede alt for tidligt. I dag kan HIV-smittede få behandling, så de kan leve et lige så langt liv som alle andres. I hvert fald i Danmark. Den livsforlængende medicin holder ikke bare sygdommen i skak, men en velbehandlet HIV-smittet behøver heller ikke være bange for at smitte andre. Hverken den man elsker, eller det barn man ønsker sig. Så langt er vi nået i dag. Men desværre har HIV en alvorlig følgesygdom. Den hedder HIV-fobi. Det er angsten for at blive smittet i situationer, som er helt ufarlige. Den rammer ofte familie, venner og kollegaer. Det kan være et berøring, et kys, kram, en rift på fingeren, eller måske en hård tackling på fodboldbanen, der sparker usikkerheden i gang. Når vi er usikre, bliver vi bange, og når vi er bange, tager vi afstand. Derfor lever rigtig mange HIV-smittede en isoleret tilværelse, hvor de ikke tør stå åbent frem og tale om deres sygdom. Ikke fordi de er bange for at dø, men fordi de er bange for omverdenens reaktion. Der findes ingen vaccine mod HIV, men der findes en vaccine mod HIV-fobi. Vaccinen er viden, for kun ved at tale om sygdommen, om hvordan den smitter, og i særdeleshed hvordan den ikke gør, kan vi nedbryde tvivl og usikkerhed. Det skal siges larmende højt, at HIV ikke smitter ved almindelig social kontakt, heller ikke kys eller kærtegn, så der er ingen grund til at tage afstand. Så lad os bruge World AIDS Day på at bekæmpe den ubegrundede angst, der gør mennesker fortræd. Lad os tale HIV-fobien ihjel, og lad os starte i dag. Tak fordi du lyttede.